Hej Johanne, jeg er en fødselsdagsklovn, og jeg har en besked til dig fra din kæreste. Er du klar til at høre den? Den kommer nu. Så tror jeg, vi kører. Hej Johanne. Tillykke med fødselsdagen. Nu har jeg prøvet et par gange, og nu har jeg lige taget mikrofon på, så du også kan høre, hvad jeg siger. Du skal have din gave. Jeg glæder mig til at give dig den. Og man kan sige, at de her blomster, de går nok ud, inden du kommer hjem. Og jeg ved også, du er så ikke så meget for at få blomster. Den her, den kan vi tage og gemme. Så det er der nok ikke noget imod. Og jeg giver dem videre, som vi plejer. Så får du dem. Nu får du dem her på video, og du kan jo se på dem. Der er de jo altid friske. Og så sender jeg dem videre i systemet, som vi plejer. Men nu skal du se. Det er min nye cykel. Og den skal jeg cykle rundt på og få en hel masse fede oplevelser i København. Men det er jo selvfølgelig ikke pisse sjovt at cykle rundt alene. Så derfor så står den her blå herovre. Det er din nye cykel. Ny og ny. Men det er din til også at køre rundt i København. Og så kan vi besøge den lille havfrue, og vi kan få en is nede ved Nyhavn igen. Nej, det var der, vi gjorde det sidst ved Langlinje. Og prøv at tænke på alt det, vi skal opleve på den her måde. Cykle rundt. Og jeg skal vise dig en ting til. Det er så også noget, jeg har fået. Jeg viser mange af de ting, som jeg også har fået. Det er en Kindle. Se her. Nu er den slukket. Jeg ved ikke helt. Jeg har ikke fået rodet så meget med den endnu. Men den glæder jeg mig helt vildt meget til at prøve. Så der er Kindle, der er cykel, og jeg glæder mig virkelig meget til alle de ting, vi skal opleve rundt omkring i København. Og se. Vejret har været sindssygt mærkeligt. Prøv at se. Op i luften. Så jeg ved ikke helt, om man kan sige, at du har været flink, eller det har i hvert fald været, der har været solskin, og der har været overskyet, og der er her lummert. Så jeg ved sgu ikke helt, hvad det gælder, men det kan være, når man er i Norge, er det måske vejret, der gælder der. Der er nok måske en anden, der er fødselsdag i Danmark også i dag. Jeg ved det ikke. Men ja. Jeg glæder mig til at se dig igen, og jeg håber, du får en rigtig god familiefødselsdag i Norge med hele din familie. Og jeg er spændt på, hvem der skal spille mig. Om han helt kan leve op til det. Det må vi se, om du kan finde sådan en flot fyr. Jeg har lige siddet og set fra præcis et år siden, der sad jeg jo også og optog en fødselsdagsvideo til dig, som jeg tror aldrig den blev sendt. Jeg har lige set den, men der var ting også lidt anderledes. Det var med strand på Thailand og godt vejr og sådan noget. Og det bliver helt vildt fedt, at du skal med næste gang, synes jeg. Jeg glæder mig rigtig meget. Så skal vi på stranden, og vi skal bade, og vi skal have drinks, og det bliver helt vildt fedt. Jeg glæder mig så meget. Jeg er så meget glad for, at du sagde ja til at tage med. Se, nu kom solen. Nu kom den. Nu kom den igen. Så har du været lidt sød igen. Det er fandme dejligt. Også for os andre. Nu, du er her jo ikke, kan man jo sige. Ja. Ha, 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 ha. Jeg tror sgu, han er lidt vild med dig. Det var alt herfra. Du må have en fantastisk dag.